Frivillige hjælper myndighederne midt i den uoverskuelige situation efter oversvømmelserne i Tyskland. God aften. Den tyske forbundskansler Angela Merkel besøgte igen i dag en af de byer, som er blevet ramt af de ødelæggende vandmasser. Hun lovede, at der kommer økonomisk hjælp til ofrene, og hjælpen vil komme hurtigt. Und dann werden wir mit Ihnen gemeinsam alles daran setzen, dass das Geld schnell zu den Menschen kommt, die oft nichts mehr haben, außer das, was sie am Leibe tragen. Her skal vi først se lidt nærmere på de områder, hvor oversvømmelserne har ramt hårdest. I Holland, Belgien og Tyskland har den seneste uges enorme regnskyl betydet voldsomme oversvømmelser i de markerede områder, typisk ved større floder og vandløb. I Tyskland kommer folk fra nær og fjern til de ramte områder for at hjælpe med det enorme genoprydning. Der er nok at tage fat på i amtskommunen Ahrweiler. Det er et kæmpemæssigt oprydningsarbejde, der er i gang her i Ahrweiler. Der ligger bunker af affald langs skaderne her. Det er alt lige fra vaskemaskiner til møblement, der er blevet taget med af vandmasserne og nu er stablet op herude. Bare lige for at give en fornemmelse af, hvad det er, de rydder op. Prøv lige at se herovre. Det er biler, der er blevet kastet rundt af vandmasserne, mens oversvømmelserne fandt sted. De frivillige, som er trukket i arbejdstøjet for at bistå med det enorme oprydningsarbejde, kommer både fra nær og fjern. Ahrweiler, die Region, die Ahr, ist ja super schön hier zu leben. Oder man muss ja leider sagen, es war schön hier zu leben. Vielleicht wird es auch noch mal schön. Ja, ist doch logisch, dass man da hilft. Flere hundrede personer meldes fortsat savnet i de oversvømmede byer. Es tut dem Herz gut. Allein, dass man weiß, man ist nicht verlassen, sondern dass die Leute an einen denken. Flere steder mangler fortsat strøm og rent vand. Omfanget af ødelæggelserne gør det svært at se, hvornår hverdagen igen kommer tilbage til egnen. Die Region lebte vom Tourismus. Nur wer kommt in den nächsten 4-5 Jahren hier hin? Her i den nærliggende by Bad Neuenahr havde indbyggerne fået at vide, at floden ville stige med 7 meter. Wir haben überhaupt keine Vorstellung gehabt, was das bedeutet. 7 Meter. Das weiß überhaupt kein Mensch, was das hier ausmacht. Mange sirener er blevet fjernet efter den kolde krig, og pushbeskeder på den nationale varslingsapp kom nogle steder sent eller slet ikke. Alte mennesker, de im bed gestorben sind, weil sie nicht mehr aufstehen konnten oder weil sie das nicht gehört haben. Indtil nu er mindst 200 personer erklæret døde i Europa, deriblandt en dansker, og flere hundrede savnes fortsat. Hårdest ramt er altså Tyskland og særligt området Ahrweiler i delstaten Rheinland-Pfalz, hvor mindst 121 er omkommet, og hvor mange fortsat savnes. Og derfor kommer der nu flere frivillige til byen for at hjælpe. Ralf Breuer bor tæt på området her. Vi har gar keine Schäden und 10 Minuten weiter ist die Welt untergegangen. Han kender mange, der bor her, og han ved, at der er brug for massiv hjælp. Kein Gas, kein Wasser. Kein Strom. Der Strom wird wahrscheinlich relativ schnell wiederkommen. Aber ohne Wasser, Waschen, Toilette. Die Leute können nicht auf Toilette gehen. Ralf Breuer arbeiter derfor nu som frivillig, og han står også for at koordinere ca. 30 andre frivillige i området. Og de står foran en stor opgave. I gaderne her kan man se, hvor voldsomme kræfter der har været på spil. De billeder sprechen doch alleine. Da muss man doch gar nichts mehr sagen. En af dem, der har brug for hjælp nu, er Malte Humpe her. Altså her var ja der skrank, bed var her. Jo, altså det er alles kaputt. Das Wasser seht ihr, wie hoch das war. Malte Humpe var heldigvis ikke hjemme, da hans hus blev oversvømmet. Ja. Nu skal alt smides ud, og selvom det er trist, så er Malte Humpe glad for, at han ikke er alene. Jeg er mig ziemlich stolt. Altså, jeg finder det super, at I alle helfen. Han får både hjælp af sin bedste ven. You help your mate, and your mate helps you, and that's it. Men også er helt fremmede, som for eksempel Michael Werner her. Last day I told to my wife I need to do something. We were sitting at home on Saturday. We had dinner in a restaurant, and I felt so bad seeing these pictures on TV, on Facebook. Michael Werner har kørt omkring 120 km for at komme til Ahrweiler og hjælpe. We need to stick together, stay together, help others. We could be in such a situation as well. Samme holdning deler Ralf Breuer. Han glæder sig over, at han og de andre frivillige kan gøre en forskel. Ja, det tut gut. Det tut dem Herz gut. Allein, dass man weiß, man ist nicht verlassen, sondern dass die Leute an einen denken. Ja, Christine Biltoft, der bliver taget fat her, og der er sammenhold, ser vi også et eksempel på. Du står i et af de